Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skendis. Her er vi fat i den helt klassiske sneakers, lavet i sort tekstil og med hvide såler. Skoen her er en snørsko, og den kan tilpasses fodens bredde med rummer eller skot i bredden. Indvendigt er der memory foam såler, som formes efter foden, når man går og rejser sig igen, når man tager den af. God fast hælkappe, godt hold på den her, og så kan man skifte snøren med hvide snøre, hvis man ønsker lidt mere kontrast på skoen. Hvide letvægtsåler nedunder, meget lette, meget fleksible og stødeabsorberende. Skøn at gå i og kan også bruges til træning i fitnesscenteret. Man kan imprænere den her sko med en tekstilimprænering for at beskytte materialet. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.